mulighederne for at skyde lavt er der. Så Magnus Persson lidt ude i problemer, lidt i venstre side, men roughen derude, det ser måske tyk ud, men det, jeg synes ikke, det hvor jeg lige var ude og kigge et par gange, det ser ikke så slemt ud egentlig. Der var stor forskel på højre og venstre side, så det var mere at have en god gameplan. Virkelig have holdt øje med det i prøverunderne, så man vidste, hvor man havde en safe side, og hvor der var no-go. Og Magnus Persson er en af de, faktisk den mest rutinerede spiller i feltet. Har spillet på Europaturen faktisk over flere gange. Første gang han fik kortet, det var i 1982. Allerførste gang han tog på turskolen. Der fik han kortet og faktisk set som en af de første og største svenske stjerner på vej frem dengang. Men her, 26 år senere, der er han altså på Ekoturen, og ikke et ondt ord om Ekoturen, men det var ikke lige den udvikling, han havde håbet på. Det er nok helt sikkert. Nej, det var det bestemt ikke. Det havde nok nærmere set sig som en del af Ryder Cup. Men lad os nu se, om han ikke kan komme igen. Han virker som om, at stedigheden at gå på mod, det er der stadigvæk. Så det er spændende at følge. Ja, som man kan se, Tony Hakula, han startede 11 under par og havde 3 slag ned til Glendemo, men der er altså sket ting og sager på de første par huller. Hakula med en bogey på 4, og Jakob Glendemo med birdies på anden og 4 hul, så står de altså lige pludselig helt lige. Og der kunne Glendemo faktisk komme på 11 under, og dermed alene i spidsen. Det er altså, synes jeg i hvert fald, fascinerende, at det kan skifte så hurtigt. Ja, men det er jo det der igen. Man glemmer lidt de vilkår, der er på banen, og spiller sit spil med høje bolde ind til grins, men som det jo som ikke kan lade sig gøre. Man kan se, det er nærmest en hoppebold, der lander. Godt nok lander den der først på green, men som man kan se under normale forhold vil den jo nok stoppe, men den pisker altså over. Jeg tror lidt, det er derfor, at der ikke er helt så mange birdies, som folk måske forventer. Man glemmer lidt, at man spiller på en hård bane. Så må jeg sige, det er blæst en lille smule op i forhold til, hvad vi startede med. Så der er mulighed for indvendigt i hvert fald at stoppe med den styrke der. Hvordan igen for dit eget synspunkt, når nu man er ude og spille, når forholdene ændrer sig, altså man er gået ind til runden med sådan en tanke omkring dagens runde, og så lige pludselig ændrer forholdene. Er det noget, der ændrer din indstilling til runden også? Nej, ikke min indstilling. Det er selvfølgelig forskelligt højst sandsynligt, men min indstilling er, at banen er den samme. Forholdene er lidt anderledes, fordi du kan spille med vind, og du kan spille mod vind. Du kan sådan set arbejde med den, som du nu har lyst til, ikke? Men i bund og grund, så svinger det samme, og det er sådan set det går ud på. At man kan repetere det på samme måde. Og igen, stenhårdt. Godt nok med vind, men og det er også nu John Davis, det er også driver, de står og slår på det her korte par 4-hul. Ja, men vi kender alle sammen danske forhold, de er forholdsvis bløde, så ja, men det er en skulle den have været optimal, havde der jo været en træwood på. Så vidt jeg husker det hul der, så var det muligt at nå den med en træwood. For dig måske, ja. Frem for at sende den om at have risikoen for at sende den om i roffen om bagved. De ruller solidt boldene. Det gør det. Jeg synes egentlig også, det er rart at se, at man efterhånden kan få lidt forskellige udfordringer på danske baner. At det ikke er én type golf, man kan spille. Og det kan man også se mange af de nye baner, der popper op rundt omkring. At der bliver tænkt mere og mere over selve banedesignet. Ja, helt bestemt. Jeg ved ikke, om vi kommer til at se det her senere i dag med de bunkers, der er lavet på den bane her. Finger bunkers. Man kan stort set ikke stå ned i dem, hvis man bare er en lille smule uheldig. Det er jo spændende design.
til stor irritation for mange spillere, fordi de fleste af os er en anelse over 1,65, og så har man et lille problem med at stå dernede i. Så, men designmæssigt er det spændende. Så vi lige John Davis, han fandt lidt tilbage i løbet af finalerunden. Det var faktisk den første birdie på runden for John Davis på 7. hul. Og i det hele taget, som vi var lidt inde på i starten, det er ikke måske ikke den bedste danske eller turnering set med danske øjne. Nej, men der er en af dem der til højre, Oliver Suhr. Vi kan vel skyde lidt på, at det ikke heller ikke en typisk dansk bane. Ja, men kunne selvfølgelig have noget med det at gøre. Oliver Suhr, jamen han spiller faktisk tit på SAS Masters Tour. Den svenske pendant til Eco-touren, som sagt. Og man må sige, at han har gjort det godt derovre. Han har været bundsolid, det har han. Det har været rigtig godt fra sommer og så igennem til efteråret, så han skal bare klø på. Ingen tvivl om det. Gjorde faktisk, at hans top 5 placering, mener det var, på pengelisten der, og gav ham en plads i Europatour-turneringen SAS Masters, der blev spillet op i Stockholm tidligere på året. Men altså, ja, lidt ligesom John Davis, så Oliver Suhr heller ikke den bedste turnering for ham. Fik en bogey på andet hul, og så igen bogey 6. og så også her på 7. hul. Ærgerligt med et par 4 hul, som han er i hvert fald en af dem, der godt kunne slå bare trevut derned. Ja, bestemt. Men han kommer ind, som vi så over fra højre siden, og det... Jamen altså, bolden skal bare være 1 meter lang af hullet, så ruller den ud af grinen, og nu pisker den så ud af grinen. Det er jo så, hvad der kan ske. Vi så desværre ikke hans slider nede, det kunne være krop umuligt. Så... Dennis Edlund, han fortsætter stille og roligt stabilt spil, og som birdie til ham på 7. hul. Og så Tony Hakula, altså fører bolden, der er nået op til 7. Glendemo sat et enkelt slag til, siden vi så om sidst. Også en bogey på 6. til ham. Ja, det spiller altså lidt ind i hænderne på den mindst rutinerede Tony Hakula, når Glendemo, den nærmeste konkurrent, begynder at lave et par bogeys sidste her. Det må ikke andet end hjælpe lidt på nerverne for Tony. Han ser i hvert fald ud, som om han sådan lige umiddelbart er i kontrol. Jeg tager lige højre hulkant. Der er ikke den store skade sket med en par på det hul i forhold til, hvad vi sådan har set derude. Så var der alligevel en del birdies og bogeys på det hul. Så Magnus Persson, og han har altså rutinen, lander den godt nede i forkanten, og så stille og roligt lader den trille op. Det er næsten det bedste, man kan få ud af sådan en, som du sagde tidligere, op i vinden, og så håbe på, at den kan lande blødt. Det er lige før man kan høre den lande. Bonk. Det var virkelig en prøvelse. Det må det have været. Selvom man er forberedt på det med en prøverunde, og ja, så har de jo så spillet 2 runder nu og er i gang med 3. Men det er lidt forskelligt, hvor hurtigt man tilvender sig.